Ja da, havde jeg lige glemt de røde baroner. Jo. Øj, fan. Nå, men jeg er masser af fans. Jeg kan ikke gå på gaden uden at blive kendt. Det vil være hårdt. Virkelig. Jeg kan ikke gå på Bands of Men uden... Ingen af os kan det. Ja, det kan vi faktisk ingen af os. Ja, sådan uden de råber. De siger bare, hey man. De røde baroner. Vi elsker jer. Vi vil føde jeres børn og sådan noget. Ja, sindssygt. Og især Henriette Hybler. Ja. Ja. Lucia elsker Birk. Ja, Lucia elsker mig. Nå. Men ja, vi har tænkt os at... Spørge nogle folk. Gå ud og spørge folket. Hvad de synes, vi skal lave i en video næste gang. Ja. Så ja. Ja, så vi vil bare gå ud og spørge folk på Bands of Men efterskole. Nu. Nu? Fuck om det er stille team. Det er lige mig. Fuck det. Vi går ud og spørger dem nu. Lige mig. Vi fuck. Og vi vil lige lave en ekstra lille ting. Vi vil lige gå og smække tomter lige ass. Skal jeg smække? Hvad er det, Simon? Hvad er det, Simon? Ikke sådan, Simon. Vi køber en ny. Vi skal ind og spørge, hvad han synes om os. Nej, hold da. Hvad synes du om os? Altså, de røde baroner? Ja. Jeg synes, de er mega dope. De gør det godt. De får mange likes og spreder nogle fede rygter. Det er dejligt, ikke? Jo, det er skønt. Ja. Hvad synes du, at de røde baroner kunne gøre bedre? Jeg vil gerne se noget pikkemand snart. Jo. Ja, hvad synes du? Om de røde baroner. Det er fandme, det er for fedt. Det må det være. Det er for fedt. Det er sgu en ægte fan, vi har her. Ja, ægte fan. Ja. Fed video, fed video. Ja. I får ligesom alle de røde hår til at føle, at de er mega seje. Ja. Så alle vil være røde hår, ligesom jeg. Så jeg tænker, I skulle lave jeres egen Gingers Have Soul video. Ja. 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 Det synes vi ikke om. Kan jeg godt sige. Ja, men han var fan, og ja. Men ja, jeg har ikke mere at sige om det. Hvad synes I om de røde baroner? Vi elsker de røde baroner. Hvad synes du om de røde baroner? De er fucking nice. Hvad synes du, der skal ske i vores næste video? Vi skal give hinanden fucking røde røven. Så holdt jeg ikke fat til det. Hvad synes du om det røde røvene? Det er sygt nok, drenge. Det kunne jeg ikke. Det var virkelig knæft. Jeg synes, vi gør det meget godt, drenge. Eller hvad skal vi lave? Nye ting? Nye ting? Vi skal lave en ginger heart. Kan I ikke have en rød dag, drenge? Rød dag? Må I kun få rødt tøj på. Og så med rødt hår det hele. Hvad synes du om de røde baroner? Jeg synes sgu, det er nogle dejlige drenge. Jo tak. Yeah, han er meget travlt, så vi bliver nødt til at interviewe ham meget hurtigt. Hvad synes du om de røde baroner? De røde baroner er ved at være blive mainstream. Du får et klask i ryggen, hvis du siger noget dårligt. Ja. Vi er mainstream. Gør det igen, jeg nakker dig, de lille røde hår skider. Hold din knap, det lille lukke! Klam! Du er her! Men sige, der var ikke noget at gøre det her, var Kaffi, var? Der fik han dig! Ja, yeah, mand! Tøns og dreng! Lol, det ligner en! Halla, halla! Halla, halla! Prøv lige at sige, jeg skal kigge til kameraet. Nej, kan vi sige noget? Mikkel, der er noget på gulvet! Ja, Mikkel, det er noget på gulvet!